Du ved, dit hoved er en genfærdsgenerator. Når månen hænger der, fed kold og bleg. Du står og ryster, ryst en til mig. Giftblander, ryst min skat, i nat er du min giftblander. Ryst min skat, i nat er du min giftblander. Ryst min skat. Det var intenst. Jeg filmer. Og planen er jo, at vi laver en mad, som jeg kalder, eller har en kigge til, jeg kalder dig. Som er en blanding af en rock and roll mad. Og en kinddans. Alright. Vi havde svært fugle. Jern på trommer. Emil på elmandolin. Række på seersmænd monosynt. Lotte Maxi på klarinet. Arbejdstid, som er blevet dikteret til at skulle være nice. Altså arbejdstitlen er nice. Ja. Ja. Men, og den det er jo bare en arbejdstitel. Men det er jo tit, at de ting, der ligesom opstår inde i hjernen, ikke? Ja. Den hedder det. Det er den rigtige titel. Sådan er det ofte. Nice. Det er bare så kikset. Altså på en fjoget måde, synes jeg. Nice. Ja. På nogle de staver det N-I-Z-Z-L-E eller sådan noget. Nissel! Nissel! Eller det der er Now You're Talking's pladetitel. Afholdes. Så er det marked. Jamen så når man var til markedet, så tossede man lidt rundt, og der var nogle skydetelte og
radiobiler og sådan noget, og så kom der tre kernesunde lokale rangegående, som tog fat i mig, og så smadrede de lige en flaske. Og mens to af dem holdt mig, så begyndte den tredje at skære i mit hår med den her flaske. Så stak jeg af. Lykkedes mig. Stak af. Det kom så med i sangen, som handler om landet. Forår på landet. Lærken på ræve, ræven bliver mæt. De glor efter bussen, men har ingen billet. Fokuserer på dyb tone længere? Jeg ved ikke om ligefrem et fokus på det måske vil være en overkill. Men skal vi prøve at tage en tur, så altså, uden at snakke fokus, men hvor jeg så bare gør det? Jamen, det er det. O morgensol, et nylagt æg, en flækket galt, den gyldne gylde overalt. Ja, en fasan er jo fedt, men det er jo endnu en gilder, eller en mor, eller en revling. Hukkorm, sorte hukkorm, stålorm. Det vil gerne skrives om her for nogle tid siden, så det er sådan grebet af sådan en landlig skrivning. Så står man og kigger, ikke, og så tænker man, ja, lille sommerfugl, ikke, lille plov. Så rævesang, siger du? Rævesang. Hedder det bare rævesang? Ja. Så siger du. Det handler om en ræv. Det er derfor. Og der er trommer. Ja. Og sampler. Sampler? Hvad siger samplerne? Det er sådan... Den har blodpletter i sin pels. Nu er den på vej. Det er så fedt. Ja. Og så siger den. Skovbrynets løv sidder revet i skjul. Den betragter menneskets liv og værker og maskiner. Og det er rævesangen, og en hedder 8560 forår, som handler om forår på landet. Og en hedder klubben, som handler om sådan en gammel transformerstation. De tre numre skal vi lave over ved Troels Bæk i hans studie, Mir. Og han kommer over på tirsdag og lige høre nede i øvelokalet. Og så kan vi lige snakke om det med ham, ikke? Altså, kæmpe stor indsats fra... Det skal ikke dokumenteres. Skal vi virkelig have fruen ud til at ordne den der? Ja. Vi skal til.
Altså, det er mærkeligt. Der er to ting, jeg kan. Jeg kan ikke sætte gas på, og jeg kan ikke starte græsslåmaskinen. Hvordan føler I det her? Hvordan ligger det? Hvordan føler jeg synes, det er umanerligt behageligt at spille til. Ja, det virker meget, meget bedre. Ja. Altså, tempoet føles rigtigt? Ja, men også at spille til den. Altså, frem for ikke at spille til den, som vi gjorde tidligere. Nå, altså at spille til CS5'eren. Ja, at spille til robotten, ikke? Altså, ja. Det er fedt. Prøv også på 111, fordi jeg følte en imellem, hvor ligesom om sådan lige vil hive jer i nakken. Ja. Prøv 111, måske 110, men altså, når vi er ude hernede, så skal der ikke nær så stor udsving til. Prøv 111. Ja. Men det er det, hun kan. Men det er ret vildt, ikke? Ja. Jamen, jeg synes, Jørgen, kan I optage Lotte og Jørgen også ordentligt? Ja. Ja, skal bare lige prøve. Må lige høre din guitar en gang. Solskin på marken, nu er det vår. Altså det, som jeg lytter meget til, det er sådan, når man altså spiller det. Ja. Og det tror jeg godt, det kan jeg så godt bedømme. Man må godt sige, åh, det var enormt fedt og sådan noget. Ja, måske at spille det, men ja, når man hører det mekanisk og ikke selv spiller, ja, så er der nogle steder, der måske ikke rigtig hænger sammen, eller sådan. Eller man bliver lidt for loose, ikke? Vi hilser ud i verdensrummet. I det ormstukne himmelrum. Og månen får små hænder. Det er skarnbassenat. Det er skarnbassenat. Vi mødes i det stiveste pus. Sådan der, tror jeg.
station. Under de syngende ledninger, vi mødes i det stiveste bus. Jeg ved det ikke, fordi når jeg har skrevet alle dine numre og indspillet dem, hvor mange er der, 20 eller sådan noget? Mm-hmm. Altså, og så har jeg skrevet en hel masse andet også, og jeg var helt, helt færdig. Ja. Altså når jeg lavede det, altså ligesom indspillet, eller har indspillet, så var jeg lyst til at bare slette det hele. Og så bare, okay. Altså bare helt færdig, så bliver jeg folkeskolelærer eller sådan. Men, men det kommer jo ikke til at ske. Nej, altså som lige hanke op i sig selv, ikke? Nu ja. Hvor man starter igen. Ikke? Og det er også derfor, jeg har lyst bare at skrive nogle nye numre. Ja. Måske mere, end jeg har lyst til at blive folkeskolelærer. Nå, jamen, det skal vi også. Vi skal også lave lidt, vi skal lave nogle lidt videoer. Men lige igen, det skal jeg lige overskue, det kan jeg sgu ikke lide. Altså, hvad kan du ikke overskue? Få ideen, eller? Nej, det er ikke. Eller rent logistisk, eller? Jamen, det kan jeg lige forklare. Nej, okay. Jeg tror, det er noget med ideen, så. Nej, det er ikke noget med ideen. Ideen er der, det ligger jo, det er jo bare at gå i gang. Okay, så må det være logistisk. Jamen, det er heller ikke det. Det klikker dejligt fra lyskrydsmaskinen. Det bruser fra kloakken. Det drøner af tomgang fra kantstenen. Og det tjekker telefonen i fredag. Det er en masse metaltunger, som giver forskellige lyde. Ideen med det er i hvert fald, at de skal gøre det. Og så sidder der små pizzo elektriske skiver på hver eneste af dem. Jeg tror, der sidder 8 i alt. Så sidder der en mixer hernede, som jeg ikke helt har fået til at virke. I hvert fald, jeg har lavet nogle prøvemålinger. Jeg har set, hvordan signalen ser ud på det oscilloskop, men jeg har ikke prøvet at høre det endnu. Så nu skal vi høre den. For første gang. Varmen. Nå, men så lyder varmen. Det lyder. Så lyder vi det. Yderst fedt. Jeg glæder mig kun til at spille det nu. Yes. Ja. Skal vi spille det? Ja. Den lyder fandme godt, Jørgen. Kæft, det er fedt, mand. Fint. Ypperligt instrument. Det er mandag den 1. oktober, og vi går nu i gang med at indspille den såkaldte okkulte side til vores plade. Og vi kører nu. Yeah.
synge Yellow Submarine. Det var irriterende. Så bliver det altså fantastisk til Yellow Submarine. Okay. Ja. Men det skal det jo ikke være, vel? Altså, det husker jeg. Det er godt. Der sker så det, jeg ikke kan gøre, fordi så kommer der en anden stemme ind og synger sådan. Jamen, jeg kan ikke lade være, jeg kan overhovedet ikke få Kasper Ejstrup på hovedet lige nu. Det var fandme irriterende. Hvorfor det? Hvorfor du siger det? Jamen, jeg tror, det var Kasper. Nå, det der nummer. Er det det? Ja. Rigtig meget. Men det hører ikke, at jeg er lidt dårlig. Jo, det er det. Det er jo godt at ligesom få tingene ud i forum, hvor man... Altså ligesom hvis man har sådan en stor mystisk plet på kroppen, man synes, jeg har ikke fedt ud, så er fedt nok lige at gå til lægen. Det der skal skæres væk umiddelbart inden for næste 3 timer, siger så. Okay, fint. Så er det godt lige at få det tjekket, at jeg ikke bare gik og ned og synes, at fedt plet. Så er vi klar til at optage Davesangen musikvideo med Sing Fogel. Yeah. I regnvejr. På en jettank på Grenevej. Det er rocking. Lad os så lidt tættere på. Hen ved det tredje lys. Ja, sådan er der. Og du må godt bevæge dig tredimensionelt. Fedt, lad os prøve at tage det. Bare tag den forfra igen. Invitationer. Jeg har ikke set.
sidste uge, der er vrøvl nok som det er. Jeg har skænket op aperitiv til fest i aften. Blind af begejstring danser jeg rundt, åbne arme. For at komme i sving og holde mig i gang. Du ved hvordan det er. Jeg skal have skrevet den regning for det job fra forleden. Jeg skal have noget fra hånden når jeg kommer i gang. Og når jeg sidder og dirrer, bare sidder og stirrer, ser ud over havnen, alle de tomme steder. Jeg hører togehornet, det eneste instrument jeg kan lide. Det er som et par minder, som jeg skal bruge til at tjekke mit køleskab. Det har et mærkeligt billede, som et kor i det fjerne, som et ekko fra scenet, som stemmer fra dybet. Det er fordi, det er vores forhenværende spindoktor. Vi er jo ved at indspille plade. Ja, ja. Men det kørte fuldstændig grøft. Nå, altså, det eneste jeg ved, det er, at I har indspillet EP'en, som muligvis er på vej på noget vinyl, som der muligvis kommer noget udgivelses. Ja, EP'en er også kørt fuldstændig grøften, men af helt andre grund. Nå. Men pladen er i hvert fald kørt fuldstændig grøften. Nå. Så ser det ud til, at altså hele Nice-projektet, hele pladeprojektet, er stødt lidt på grund af mange forskellige grunde. Og desuden er singlen sådan set også stødt lidt på grund, mere på grund af noget med trykkeriet, der gik i gedet. Så nu har vi snakket om at lave en anden plan, som går ud på bare at indspille nogle numre, og så bare udsende dem sådan på nettet og sådan noget, mens vi prøver at finde ud af, hvad der skal ske. Så bare indspil nogle numre, og spil nogle koncerter, numre og koncerter, og så stadigvæk stil mod pladen, se hvad der sker, om vi kan få det banket op på et tidspunkt. En sang om en kropsdel. Det er medpopulært. Hvis man for eksempel er basket ud på hash, tobak dagen lang og spiller reggae, så synger man om røven. Men vi er sofistikeret. Vi har personality, så vi synger om hænderne, det fine redskab. For mig, du kan tage.
de første eksperimenter af feberzonen, som vi laver i Aarhus Festuge. Sammen med Kim Grønborg og Thomas Wernberg. Vi laver nogle numre og en installation og noget musik. Konstruktion og musik. En optræden. En konstruktion og noget optræden. Og nu skriver jeg her. Nu skriver jeg titlerne på numrene, ja. Og så får de en lille en nede, ikke? Ja. Der. Så er det selv, og det er en sommer. Og så er der april mere. Det er en rocker. Og så er der station. Den har faktisk lukket stationen. Det er et nummer. Men det er stille. Og så er der sølvfisk. Og det er værnebær. Plus spørgsmålstegn. Okay. Og så skal der bare, så skal jeg andre bare spille så stille som muligt til. Så er vi på vej ud til Tue Madsen for at indspille næste ryk i vores lækre projekt. Wow, mander. Så går det jo lynhurtigt med at få lidt varme ud fra frossen trommeslag. Jamen, hvad skal vi starte med? Det kunne være hyggeligt. Det kunne være hyggeligt.
og effektivt. Jeg synes, vi skal starte med tusmørke. Det tænker jeg faktisk. Så kan man indlade indspillingerne. Er det ikke det, der hedder fløjl? Babyfløjl. Babyfløjl, simpelthen. Det var ikke lige den, der jeg tænkte, at jeg ville. Jo, come on, babyfløjl. Altså, når jeg hører gitaren solo, så lyder det som rigtig guitarakkord, men når jeg så putter bassen på, så lyder det, som om du ikke stemmer. Vi står ud i kvarteret, hvor gælden har sit eget liv. Gælden har sit eget liv. Og alle gælden leder, og alle gælden ser. Alting virker, alting virker, alting virker, alting virker, alting virker, alting virker, alting virker. Den, det er sjovt, den, det er svært at finde den stående bølge, når man aktiverer den. Det kunne jeg altså godt tænke mig at kunne. Går fint. Gik også fint. Nummerne, og så tager det måske en uge at indspille pladen, og så går der lidt tid. Og vi har så gjort det samme, og så brugt ekstreme mængder af tid på nøl og lavet alt muligt andet. Men nu har vi indspillet rock and roll siden, som jeg snakkede om. Eller snakkede om, men jeg sagde, at vi ville gøre på et stykke tid siden.
så er vi klar. Vi er ude ved Rikke, vores monosynt-spiller nu, nytårsaften. Så er vi taget til, til Todbjerg. Det famøse Todbjerg-tårn. For at filme og indspille et nummer, der hedder Morgensang. Så vi laver sådan en slags sindbog. Det vil sige, at jeg er færdig, og den lyder godt. Og så skulle jeg gerne ud. Men der er bøvlet pladseskabet. Der er bøvlet, der er bøvlet. Nu må vi se, hvad det ender med. Ja. Nu det ender lykkeligt. Så er vi i Sverige. Ja. Ja, det må man sige. Der er meget. Vi har allerede prøvet at samtale. Jamen, vi må ikke ingen kage nu. Ingen kage, ej. En kage og en bæbon. Og tøsedrenge. Nå, de kan ikke klare lidt punk. De kan ikke. Det er ikke punk. Det er bare tråd. Det er bare det, vi med. Så kører vi hjem, men først skal vi lige evaluere. Eller det skal vi faktisk ikke. Måske en GT måske? Ja, sådan noget nemlig. Ja. Det var meget godt. Og der er flot vandtårn, jeg har også lige nærmest en UFO, der er approaching.
Cykler jeg derude? Du cykler bare. Du okay. Cykler bare derude af, mand. Og fortæller om? Og fortæller om pladen. Ja. Som er færdig, som jeg godt gad holde her. Og ja. Jeg kunne egentlig også godt, hvis jeg havde husket at tage den med. Så har vi jo godkendt testpresset, som jeg gad godt. Har du testpresset egentlig? Nej, jeg har ikke fået det. Og det lyder pikke godt på vinyl. Fedt, mand. Oh, Jesus. Og den originale plan, man kan også sige min originale plan, og det er jo nok det der humlen. Ja. Var at indspille en pladeside med stillenummer, pisse stillenummer, pisse stille okulte nummer, og en pladeside med hård rock'n'roll. Og så tog vi ud til Tue, og så indspillede vi et 9 hårde nummer, og så skulle vi vælge det bedste, men så blev vi enige om, at vi beholdt sgu med alle sammen bare udsender. Ja. Og sådan er det. Fedt. Det var den plade. Ja. Så skal vi ud og se på LP'en. Hvor mange var? For fanden! Det gør et plads på den lokale, der er kommet ind. Okay. Du bliver nødt til bare at samarbejde med ham. Mm. Jamen, du bliver nødt til det, Andreas. Jamen, samarbejde med ham. Altså, så, når så får du lov her i Saxen. Først skal du åbne. Ja, fint. Så nu. Det her samarbejde. Tror du, du bliver klare det med fjerde kreds Saxen, Andreas? Ja, jeg har en lille urtekniv her. Okay. Se nu her. Wrapped in plastic. Wow. Det har vi bagen. Det ligner den. 1, 2, 3, 4.